går på toilettet, og vi er klar til optag. Men piger? Eller hvad? Vi kører til. Prøv at se, der er noget til det. Er vi klar, eller hvad? Nej, jeg er ikke lige så lukket den der. Vi sidder lige på toilettet. Luk døren. Så lukker jeg den der. Lad mig nu lige sige færdig på sagen. Nej, hun er ikke, at vi kan lide video. Skal jeg ikke stå der? Hallo? Hold da! Det er lovligt. Ja. Skal han også være med til at filme også? Skal du være en af de der frække piger, der skal med? Jeg tror, at der er nok piger. Men altså. Det er mega ondt. Okay, Oliver, kom, Oliver. Jeg med kvinder. Nå. Der er recording. Skal vi alle sammen stå med kort 20 kroner? Men det er du I tager 20 kroner. Men det er vigtigt, at vi alle sammen husker 20 kroner. Det skal man. Nå, det er i morgen, eller hvad? Ja, vi sender det. Skriv det ind på den her. Skal jeg lidt hovedet? Gå lige væk med dig, jeg skal have billedet. Du skal have det, nej. Fuck. Optager du? Bare se, Thor, det er skjult kamera. Hvad har du at sige? Ja, det er lige. Han vil godt have kamera på. Det er ikke som baby for baby. Hold varm, jeg smadrer. Kan du være sød over for babyen? Okay. Jeg vil godt have, der står i rulleteksterne. Katrine har 2. Prøv lige Og babykasteren og olie. Hvad siger du? Jeg vil godt... Lille bakke hurtigt som dynet. Går ind. Ja, hvad jeg med kvinder. Det er bare front camera.